Sådan. Godt, Tille. Så, kom så. Og som sagt, den sidste kasse er kom så, Tille. Var det godt. Sådan der. Ja, det er godt. Sådan, så er det 4'eren. Sådan der, jep. Og så ned og lige rej rundt. Ja. Til der vi lavede en lille æresordning hernede. Skal I være med det? Det er også en fantastisk dejlig klokke, så det vil vi gerne se lidt ekstra på. Så, der kom hestekraften. På ret kurs igen. Sådan der, yes. Så. Sådan der. Sådan der, ja. Det er jo det, der er så herligt ved at have til en støjbespringninger her, så opgivsreglerne er lidt muligt, så er vi ude på øver her, så jeg synes, det er fantastisk godt i det her, så er en fantastisk udvalg. Så skal vi have klassen, så skal vi på banen.